der er krise her. Kom lige. Skynd dig nu lidt, menneske. Skal jeg holde det der? For helvede, din klaptosk! Hvad skal jeg skrive til det her? Jeg elsker dig over alt på jorden. Skal vi komme sammen? Hvad er det, du skriver med? Sig det nu bare. Nikolaj, Mads. Giv mig telefonen. Nej, du kan bare... Jamen, jeg kan ikke se det skide. Cecilia, hvem skriver du? Okay, du får lov til at se det bagefter. Men han må bare se det. Hvad hedder det? Drop mig med film. Nu skal du på. Cecilia, hvem skriver du? Det var ikke dejligt. Er du klar til at melde? Altså, er der nogen, der har talt? Kæft, hvor det gik gode mavemuskler, det her. Hvorfor har du armene nede? Jamen, det er sådan her. Eller sådan der? Hvorfor har du ikke armene ud til siden? Min rekord i det her, det er altså 800. Hvor langt er det nået? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald ikke svært at være. Fuck!